De har viljen, de har talentet, og så er de næsten på hjemmebane. Se Danmarks håndboldherrer til EM i Sverige. Det er på TV2 og TV2 Zulu. Vi starter den 25. januar. TV2 Sporten tættere på. TV2 Sporten og Byggekram præsenterer EM-håndbold. Det kan være svært at være enig. I will never lead a normal life as long as I'm sleeping with my daughter's karate teacher. Amy får kærligheden at føle i den prisbelønnede serie. Oh God. Amys ret i morgen 20:35 her på TV2. Han er blevet populær som leverandør af skæv humor til det danske tv-folk gennem 10 år. Hej Kasper! Men han er blevet upopulær på visse af sine holdninger. Hvad er det med ham og kongehuset, og er det synd for kronprins Frederik? Utzon spørger til den sjove mands mere alvorlige sider. Det er egentlig meget rart fornemmelse nogle gange at lægge klovnemasken lidt på hylden. I aften 22:45 på TV2. Spis nu lige kobær til. Ja, jeg skal bare have et pund hakket oksekø. Hvad fanden bilder din mand? Ligner det her måske en slagterforretning, hva'? Vi sælger brød, den her sundt brød. Kobær plus. En sund sjæl i en sund krop. Spis kobær plus, når du står op. Lad resten af dagen følge trop. Med kobær plus, du undgår en prop. Ja, jeg har selv skrevet det. Jo, men smager det godt til hakbøffer med brun sovs? Hvad skal jeg sige? Kobær Plus. Minimum fedt og masser af fiber. Der er meget at tænke på, når en familie skal skifte bolig. For det er jo ikke bare et hjem, man flytter fra. Tag Nybolig med på råd fra starten. Så er du i det mindste sikker på en ordentlig handel. Hørte du det? Ja. Tele2 Mobil. Samme lave pris. Døgnet rundt. Landet rundt. Ny Kellogg's Special K. Red Berries. Med hindbær, jordbær og kirsebær. Nyd den med iskold mælk. Ny Kellogg's Special K. Red Berries. Flytte! Mig og Gitte har fået lejligheden i byen. Årets romantiske komedie. Det er sgu da aldrig igen. Anja og Victor. Hvad er det her, Victor? Ja, det er min nye lejlighed. Jeg skal sgu være visevært. Hold kæft, hvor er du barnlig. Nu på VHS og DVD. Nu kan du også få en herlig basesuppe fra Karolines. Og lave den til mange forskellige supper. Bare tilføj det, du ønsker. Karolines kalder det bedste frem i de fleste. Chef Bobby John Cook har fået gang i julen igen. Regnen siler stadigvæk ned over Bay Franco Champs. Vi får en uhyggelig tæt afgørelse på dette års Grand Prix. Så er vi tilbage i frontgruppen, og de 10.000 tilrejsende tyskere holder vejret i spænding. Never in the world have I ever seen anything quite like it. This beast, this work of the devil, has been brought up by hamsters. We discovered him in the Russian tundra. The man has lost all sense of human behavior and has not spoken a single word since we found him.
Hvad, kommer der ikke flere? Nej, det er ikke nødvendigt. Ikke nødvendigt? Vi skal da både tale telefoni og mobil og bredbånd. Jamen, det er mig. Dig. Mig. Og mig. Mig. Nej. Hvem skal så tale med? Mig. For det hele er samlet i stand. Tak, smukt. Men pas på, du er lige ved at tabe manden. Vi vil være det teleselskab, der samler trådene for din virksomhed. Så vi tales ved. Hvem skal jeg så tale med? Forspring hver dag med havrefras. Alt det gode fra havren. Der er nogen, der kun kan kritisere og ikke kan komme med konstruktive forslag. Det eneste, jeg ikke kan lide, det er, at jeg skal have pænt tøj på. Det passer mig af helvede til. Mød Peter af Farum 21.25 efter dokumentaren.